Hvad så guys, og velkommen til den her video her, ikke også? Jeg ved ikke helt, kan man lige gøre sådan her, ikke? Og lige gøre sådan her. Jeg ved ikke helt, om jeg skulle lave den her video, men jeg har sådan skrevet ud på min Snapchat story, at man kunne gøre det her for at få den gamle Snapchat tilbage. Jeg så sådan, de folk jo bare sådan, Jax, jeg kan ikke finde ud af det, mand. Hjælp mig, hjælp mig. Jeg kan ikke få nogle damer. Hjælp, Snapchat, hjælp, please. Så jeg tænkte sådan, så lad mig lave en video om det, fordi så kan jeg lige forklare, hvordan det fungerer. Det her, ikke også, det er ligesom de luksus ting ved at bruge en Android, fordi at man kan ikke lide sådan en ny Snapchat update. Fint nok, hvad gør man så? Så kan man ligesom vente på, at appen opdaterer sig selv. Det må man gøre på iPhone. Eller man kan vælge at sige, hey, den der opdatering, der var inden den her, den var faktisk fint nok, så den vil jeg hellere bruge. Så det man egentlig gør, det er, at man tager sin Android-mobil frem. Hvis man har iPhone, så er det egentlig bare surt sjovt. Men nu tager jeg lige et sats her, ikke også, fordi jeg har min Snapchat app her, ikke også. Den vælger jeg så bare lige at sige afinstaller. Bum bum, kør. Så afinstaller den lige, ikke? Og jeg har så beta versionen, så jeg har haft den her update, som jeg har haft i lang tid, eller den jeg har haft i et par dage nu, den har jeg haft i rigtig lang tid. Det der hvor Mario de står herude, man sådan skal trykke. Men så går man bare ind og søger på Snapchat old. Ja, altså old version APK eller sådan noget shit. Så burde det gerne komme en op. Jeg mener den her, den hedder up to down, hedder siden her i hvert fald. Det kan man ikke se det. Up to down hedder siden, som der kommer op ved mig. Så og der kan man se, der er en masse Snapchats her. Og jeg ved ikke lige helt, hvilken en der sådan er, hvornår de er fra. Jeg ved ikke, om man trykker på dem. Kan man så se, ok. Det ved jeg ikke. Nu tager jeg 10.23.00, så må vi se, om den virker. Så den siger bare åben her. Den har vi downloadet fra nettet af, installere. Sørg for at downloade det for det rigtige sted af, ikke også? Men altså gå ind og søg på Snapchat APK-fil, og så gerne lige tage top-svarene, fordi det er for det meste der, at det er ligesom de rigtige resultater ligger. Men så skal den lige bruge noget tid på at installere her. Og jeg er faktisk lidt ligeglad med den her opdatering, fordi der ikke har været et stort problem for mig. Men der er nogen, der åbenbart bare er fuldstændig modstander af det. Men hvis vi lige prøver på at logge ind en gang, så kan vi se, om det virker, fordi Snapchat-opdatering, den er baseret på en opdatering på appen. Den er ikke baseret på, hvor du nu har en placering henne. Fordi jeg har set folk, der har lavet en video på den her nye update her. Der skulle man bare ændre sin lokalisation. Og det var sådan, du skulle ændre den fra et eller andet, hvad det var. Du skulle ændre den, ja, du skulle slå din lokation fra, skulle ændre den til Frankrig, og så skulle du så op tilbage igen på en VPN og sådan noget shit. Og det er lidt øv. Vi kan så se her, at det virker ikke ligefrem specielt bedre. Det vi gør, der vi prøver igen. Og der prøver vi så med en lidt ældre version, ikke også? Og så må man ligesom gå så mange versioner tilbage. Selvfølgelig, du går ned på nogle opdateringer med det her. Men sådan er det jo. Man går ned med på nogle opdateringer, og men sådan er det, hvis man ikke gider have det nyeste af det nyeste, jo. Hvad siger vi? 18, kan man se, hvad Snap, hvis vi går ind på Snapchat inde på App Store her, hvad version ligger den så på? Der må stå noget praktisk information om appen eller sådan noget. Seneste opdatering. Flere oplysninger. Okay, 10.25.2.0. Så vi er på 25, så det er bare sådan nogle rimelige, det er nogle lidt ældre det her. Vi prøver at gå rigtig langt ned, vi prøver at gå ned til 10.19.00. Den prøver vi at hente. Jeg skal lige downloade, ikke også? Sådan der, OK. Installere, så vil jeg lige på den installere. Og det kan man gøre på alle Android-telefoner det her. Så nu må vi se, om det her det virker. Hvis det gør, så er det nice. Fordi jeg har faktisk ikke prøvet det her, inden jeg optog det. Det er bare sådan, jeg bare regnede med, at det virkede, ikke også? Og så bare, når det virker, så er det bare perfekt. Fordi det er bare lækkert, ikke også? Fordi så skal vi ikke til at blive brugt med sådan en lorteopdatering der, ikke også? Det skal man bare slet ikke. Og det er en, jeg ved ikke, hvor gammel den opdatering den er. Men ja. Jeg har mine stories herude, så det virkede sgu nice, og så har jeg min Snapchat her. Det er jo perfekt, guys. Det er jo perfekt. Bum, fixed. Kunne lige videoen, så mange gange smidt et like, og har jeg lige gjort hele jeres dag bedre, så smider jeg også lige et top, ikke også? Det kunne bare være sprødt, ikke også? Det kunne være fucking sprødt. Så i hvert fald, sig tak fordi I så med. Se med i min næste video, hvis I godt vil have Snapchat life hacks. Men ved du hvad? Bum, jeg tager lige hånden her. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med den her video. Hvis I godt kunne bruge det til noget, skriv det gerne ned i kommentaren, hvis det gerne virkede også. Der er nogen på min Snapchat story, der ikke kunne få det til at virke, men nu har jeg vist en video. Så jeg håber, at I kan bruge det til noget. Og hvis I ikke kan, så bliver jeg delt med sur, fordi det skal bare virke. Og sådan det. Snak med det. Hvad fanden er mine cherrytomater henne? Jeg var lige over i Spar og købe nogle cherrytomater, nu kan jeg ikke finde dem. Gør KB er stolt. Mm.